Så det er lidt noget andet end maleri. Ja. Men det har lidt mere 3D-effekt. De der processer, de bliver meget ofte andet end bare lige de der tæpper der. Det bare ligner, der er noget, der popper, eller noget, som kan noget andet. Eller... Så tanken i at få det derud i stedet for. Det bare kun er